Yes, jeg har taget et kig på en plantecelle, og jeg vil starte med cellevæggen, som er her. Det er en tynd membran, der gør cellen i stand til at ligesom have sit eget miljø, forskelligt fra resten af kroppen. Og vi har grønkornene her, det er jo her fotosyntesen foregår. Og det her er egentlig bare ligesom en ekstra membran, der egentlig bare hjælper cellevæggen med sit arbejde. Og så vil jeg springe ned til glat endoplasmatisk reticulum. Det er her, hvor at fedtsyrene og fosfolipiderne lagres, hvorefter de transporteres i membranklædte blærer, også kaldet vesikler, ind til Golgi-apparatet, hvor det så tilføjes noget kulhydrat, og så sendes det så videre i forskellige virkeområder af cellen. I mitokondrien foregår der respiration, så en plante laver altså både fotosyntese og respiration. Og så vil jeg nævne ribosomer. Det er sådan set en ret vigtig del af cellen. Det er her, hvor aminosyrerne formes til protein i henhold til cellens genkoder. Og vi har det ro endoplasmatiske reticulum. Det er her, hvor cellemembranen laves. Og så har vi selvfølgelig cellekernen og DNA'en, som er de små kromosompar, der sidder i en lang stige.